Så skal vi simpelthen se på en ret stor PSA return her. Og jeg vil lige starte sted. Vi starter med noget japansk her. Og det er en Seraphim Pikachu i PSA 10. Det er ikke helt dumt. Den har jeg et par stykker af sendt afsted fra min Japan-tur. Mener jeg, at der var et par stykker af dem. Så håber jeg også, det ikke kan få 10. Så har vi en Pikachu her. Det er det der, hun har fået 9. Hvor fanden der? For helvede, mand. Sådan en whitening dut dernede i bunden. Ja, det er ikke mit kort, men det er også det fjollede, så sådan noget. Og man tydeligt kan se, at I kan få 10. 10. Det er Træner Magazine, japansk eksklusiv kort. Det ligner ikke noget særligt, men det er det. Mega fedt kort. Det er svært ikke mit. Det er så fedt, at det kan få lov til at stå her i baggrunden, og man lige kan ane det. Og der har vi mere. Det er sgu meget nice. Kommer den til den sidste her? Yes. 10. Så det er beløbende sært. Man kan se 76, 77 og 78. Så det er mega fedt. Og hvis man kan gætte, hvem det er, der har det her fine sæt. Og jeg kan sige så meget, at han definerer sig selv som Danmarks største YouTuber. Så det kan være, at det giver et hint. Og her er en mega fedt kort, og den har fået 10. Very nice. Kort med her. 10. Yes, og det er der også beløbende salg. Det er nogen, der kommer til salg. Hvis det er nogen, du er interesseret i, så må du skrive til mig på Instagram. Og der er et link nede i beskrivelsen til min Instagram. Så jeg kommer til salg. Og så har vi en Base Mewtwo, den har fået 9. Og Filen har fået 9. Jeg synes virkelig bare, den var pæn. Det er sådan en, der lige skal tjekkes igennem. Jeg har fået den her. Det ligner en almindelig Pikachu-kort, men det er sådan en Cosmos Form Target Exclusive, kun udgivet i USA. Det koster ikke så mange penge lige nu, sådan noget 400-500 kroner. Den her kommer så ikke til salg til den pris. Der bliver lige gemt lidt væk, når der kommer lidt færre på markedet. De er super svære at grade. Så er sådan en her. Det er min. Og det er pænt irriterende, for jeg havde en bunke af dem, og det var simpelthen den pæneste af dem. Jeg kan simpelthen ikke lige lure, hvorfor den ikke har fået 10. Men det er kort, der kommer til salg. Det er ikke kort, der kan svare sig at knække op og sende ind igen. Så hvis du har et billigt Pikachu-kort i PSA 9, så siger du bare til. Yes, og så har vi en Glacian, japansk. Den her kunne jeg godt forestille mig, at det er kort, man kan finde i Matraus. Fordi ham, der har kortet her, har noget, som han gerne vil have, som Matraus han har. Så har vi sådan en fin masterboard her. Og også fået 10. De koster ingenting, de her masterboard-kort i 10. Jeg ved ikke, om det er noget, der kommer til at det gør det sikkert. Så har vi masterboard mere. Honda. Der er også 10. Der har vi den her fine Pikachu. Fun facts. Det er mig, der har købt den her boosterbox. Ja. Og så blev den, var der en anden, der tog den. Og så altså købte den af mig. Og så lavede jeg boxbreak. Og så var det simpelthen en vis person, der fik mig så i dag få den her. Så det er bare godt for ham. Det kommer sikkert også til at være muligt at finde i Matraus. Jeg vil gerne bytte de her to til en Scarwitch boosterpakke. Plus noget ekstra. Tænker jeg også, at de vil ansætte sådan nogle 2 super likvide kort. Et andet er fjollet. Så har vi en Masterball Flareon i PSA 10. Very nice.
Så har vi simpelthen en Galatina i PSA 10. I holo og det hele. Det er rimelig nice. Så har vi en Dialga i 9. Det er så ikke så nice. Hvorfor har den egentlig fået 9? Det er et OC i top og bund. Er det virkelig nok til, at den har fået 9? Ja, jeg tror, det er centreringen fra top til bund. Der er 20 i toppen. Nå, så har vi en Ninja mere. Den har sgu fået 10. Det var jo nice. Så har vi en Charizard her. Den kommer også til salg. Core. Jeg ved ikke lige, hvad den koster, men den er i hvert fald rimelig overkommelig prismæssigt. Og det er Magikarp 10. Sindssygt fedt kort. Den kan du købe for 1100 kroner af mig, hvis det er noget, du kunne være interesseret i. Så jeg har vist nogle stykker af dem her. Ja, der er en mere her. Mere. Men altså, det er vildt, de her fisk her. På engelsk koster 6-7.000. Og her så kan du så få den for cirka en tredjedel af prisen. Nej, en sjældedel af prisen. Så har du nogen købt en original variant. Når du starter originale varianter, den originale base Venusaur forhold til den der base, der er i på engelsk, der er fuldstændig misfarvet, så her har du den originale. Og den er for 10. Det er meget nice. Det kan godt lige overdække den her fine her. Har vi noget mere old bag? Og har en Pikachu. Den er for 10. Very nice. Den kommer også herop at stå. Venusaur og Pikachu kommer nok til salg. Så har vi en fin Alakazam base. Det er originale. Også for 10. Very nice. Så har vi en plain Moltres lavet af Kent Sugimori. Og den har fået 10. Det er mega fedt. Det der er, at Kent Sugimori plejer at være sådan lidt statiske billeder, og her har han været lidt mere arty. Og det er ret sjældent, og det er nogle af de kort, der er meget eftertrykket blandt mange samlere. Så den kommer også til salg. Det koster noget 2500, 2400, noget af den stil. Har vi en Fossil Dragonite. Den har også fået 10. Very nice. Der står over Spark New Scar. Den kommer også til salg. Så har vi sådan en Bandit her. Den kommer også til salg i PSA 10. Og så har vi sådan en Ninja her. Også 10. Kommer også til salg. Mere old back. Charizard. Der er en Charizard 9. Hvorfor har den fået 9? Ja, hvor fanden har den fået 9? Det er en meget pæn 9'er. Ja, der skal jeg lige have kigget lidt nærmere på. Så har vi sådan en sjov kort her. Ancient Mew. Og den har fået PSA 1. Han er også godt krøllet. Men folk kan godt lide PSA 1 kort. Og her var en, der er lidt mere krøllet. Også PSA 1. Ja. Folk samler på så meget mærkeligt. Og Magikarp mere. Magikarp mere. Der kommer kun et par stykker af den salg. De andre, de skal ligge igennem klempbunken. Da jeg var i Japan, der kostede sådan et her kort raw sådan 600-700 kroner i PSA 10 kandidat. Ja, det betyder bare, at det ikke, altså det kan bedre svare sig bare at købe en færdig created i 10. Og så det med en altså dyr raw gør også, at jeg tænker, at der kommer ikke så mange flere til salg af dem i den her pris, 1100 kroner, som de fleste jo kan være med på. Så der ryger 2, måske 3 til salg. Resterende skal bare gemmes. Hold da kæft, der er mange af dem. Så det er godt at have det gemt klempbunken. Så har vi en Tortex Rookie kort i PSA 10.
Jeg kan ikke huske, hvad poppen var, men den var overraskende lavet sådan noget på 14, tror jeg det var. Noget helt crazy. Det er fandme fedt. Og jeg ved, at Bytjep ved, hvems kort det er. Og det er den har også ham, der definerer sig som Danmarks største YouTuber. Den kommer lige herover, fordi den er så nice. Så har vi sådan en her, E9. Det er noget skrald. Og så er den her E9. Det er fandme ærgerligt. Ja. Det var simpelthen det for den her submission. Håber du har nyttet det. Hvis der er nogle kort, du kunne tænke dig, så må du skrive til mig på Instagram. Ellers så er der meget af det her, kommer til salg på Mint. Der er her den 8. juni. Nå, vi ses. Hej.